Godmorgen, Dabcam! I dag skal vi være rigtig turister og faktisk kigge på sådan turisttingene. Jeg spiser cereal. Yeah, she's wearing Fenty. Bitch. Yeah. What's Fenty? What's Fenty? Yeah. Bandis. That's good. Vi er nu værende lige ved London Eye. Ej, Assassin's Creed, jeg har været helt dernede inden. Og vi er på vej hen til Big Ben. Vi skal lige over broen. Jeg ved ikke, om jeg har været her, men... Den er bare. Vi er på vej over til overbroen, så vi kan komme over til Big Ben, og så vi kan se London Eye bedre. Fordi lige nu er det sådan, we're too close. Jeg forstår ikke, hvor de andre er blevet af. Hello, darkness, my old friend. Oh, they're taking pictures. Fuck out of here, boy. What is this? Oh my goodness! What can you do? I don't get it. What is this? DreamWorks Tour, Shrek's Adventure London. Oh my god! There's literally a Shrek shop. Oh my god! Yes! I want to buy this. Oh my god! It has a blanket. This is so cute. Look! Look! Hvad er det her? A coaster? Ugly. You your daddy's son. I'm out. Congrats. It's a girl. Oh, I thought he actually... Donkey galore! So many people help me. What is this? This is not Shrek. Oh my god, it's the Toothless. It has no teeth. I want the hoodie. Oh my goodness. Toothless, no. I like that hoodie actually. Loud and excessive belching far, far away. That's perfect. What? Shrek spells? Is there spells? Wait, hold on. There's nothing in it. De her, de er seriøst udsolgt. Der er kun en tilbage af Fiona-kostymet. Du er så racistisk, Michael. That's not how we talk. Jeg er ikke fra Japan. Nej. Konnichiwa. Bye-bye. Konnichiwa. Magic mirror. You ugly. You your daddy's son. Yeah. Out shopping. Well, in that case, Yes. What else do we have? Kung Fu Panda. Oh my goodness, yes, girl. we hope you had a great time at Shrek's Adventure in London. Amazing adventure. Then I saw her face. Michael. Oh my god. McDonald's. Shrek is following us. I'm gonna check Chipotle. Så er vi på Arch i dag. Der er ikke Arch her. Yo, Mabel Arch. Didn't you see the stop? I didn't knew we were in Scotland. So where's the regular size Ben if this is the big Ben? This is the average Ben. Oh, the average Ben. Yeah, it's average. The mediocre Ben. What the heck? Stop. Nå, vent. Vent. Rolig. Jeg kan ikke huske, hvordan jeg gjorde det. Okay, nu er det ødelagt jo. Why are you trying to busk? Der er ikke nogen, der giver dig penge, Michael. Nu kom på den der. Sig. Konnichiwa. First of all, why? Why? Neville Terrace, så er det her sted her. That's so
er vi stadium. I don't watch football. I'm sorry. It looks like football. Hvad siger de her? Football eller soccer? Okay, thanks. Super exciting. Chelsea. I know this guy. Stop. Let's go, come on. Vi er i Camden. Ja, Camden. Straight out of Camden. Lige nu spiser vi fish and chips, og vi har også købt Krispy Kreme over ved stationen. Vi venter lige på Danny, jeg ved hvor han er. Bless me. What do you think? 10 ud af 10? 10 er, hvis det kommer direkte fra havet. Ja. Mild i smagen, rigtig god. Mangler lidt salt, mangler lidt kat. Det mangler lidt sauce. Hallo, jeg spiller lidt. Nå, mangler lidt salt og... Det var også lidt nemt til. Jeg ved det ikke, mand. Det smager okay. Altså, jeg ved ikke. Jeg er ikke nogen madanmelder her. Altså, da jeg spiste det sidst, ikke, der ville jeg sige, det var en 8'er. Fordi jeg synes, det var fucking godt, ikke? Så det her vil jeg nok sige var... Hvis det var en 8'er. 5 måske. Ja. Det vil jeg gøre på servietterne. Hej. Okay. Rammer den kælder. Nu er det bare sådan. Konnichiwa. Så vi var i det forkerte marked for at spise. Så vi snakker. Jamen, det har jeg lige gjort. Konnichiwa again. Konnichiwa. Nu er vi på vej mod et eller andet marked, hvor vi forhåbentlig kan finde noget tøj til mig. Vi har lige været over at spise fish and chips, og jeg har spist noget biryani. Chicken biryani. Det er pakistansk. No cheers for your heads up. Say something. Nej, det er dig, der holder. Vi står Michael her, Hall. og vi skal ind til Michael Hall. Michael Hall. Kan man vente den om? Ja. Står vi her. Wow, fancy. Yeah. Hey. Hvor er vi? Fuck lush, når de har dem der. Okay, de har deres homemade ones. So cool. Kodak. Analog kamera, they're so Heavier, this is a bit lighter. Nå, hvad laver vi? Okay, et svar kunne være rart. Så prøver vi igen. Hvad laver I? Vi laver ikke så meget. Vi står og filmer lidt. Og sådan noget der. Vi skal lige finde noget til Daniel. Hvad er det, I skal finde, Sif? Jamen, jeg ved det ikke rigtigt. Altså, han er sådan lidt forvirret. Men vi har lige spist noget chicken på det der. Så hvad laver vi, Michael? No cheers. Jeg troede, det var et bit. Jeg troede, det var et spejl. I don't know where we're going. Er det ikke din kusine? Nej. Nå, okay. Excuse me, what are you doing? I don't know you. Skal vi gå ovenpå, eller skal vi lade være med at gå ovenpå? Vintage tøj. Som I kan se her, har de en lille debat om, hvor vi skal tage hen. Sådan der. Gør I det? Jeg så det ikke. Nå. Skal jeg gøre det? Sådan der. Har du fundet noget godt, Deb? Nej. Jeg vil bare gerne finde et toilet. Why? Ja, jeg tror folk godt ved, hvorfor. Lidt dumt spørgsmål. Folk, der ved, kender mig. They know. Mama told me. Not to sell, right. Det er mit kald, det her. Det er mit kald. Au. Sorry.
Mama told me. Og de andre, altså... Jeg så et skilt, hvor der så tager they're always fighting. Vi ved ikke rigtig, hvor vi tager hen lige nu, men vi står og... Selveste Adolf takker. Hallo, hvorfor? Michael. Så skal du snakke med Love Life is not lit. Mom, I got Asian friends. Cheers. Nej, det skal de Nej, det er ikke cheers, det er... Ja. Bye. Hvor er han? Okay, i går eller i forgår, så var vi jo i Lush. Så mig og Deb, vi har besluttet os for at tage like et badkar with some bubbles, inden vi skal ud i dag, right? Yes. Og mens boblerne fylder op, så fletter hun mit hair, og vi har bestilt bubble tea. Sådan. Det er bare. Nå, det er mange ting. Jeg venter på, du siger noget sådan her. Hvad skal jeg sige? Nå, jeg tror du sagde, vil du ikke lige blogge, jeg skal lave noget sejt? Nå, jeg kan godt lave noget sejt. Okay, kom. Okay, så sidste aften så tager vi på sådan en bar i stedet for klub, på grund af, vi nåede ikke at købe alkohol til at opvarme, på grund af, at vi havde lidt stress, vi skulle have en kuffert. Så vi tager på en bar og dip hen. Hvilket faktisk er ret nice her, fordi nogle gange kan man godt spise på en bar. Ja, og fordi at vi har... Okay, fordi vi har mere med, så er vi sådan en minivan. Minivan-idea. Så mig og Deb sidder sådan helt bag os, og der er sådan der. Det er ret nice faktisk. Ja, Det her der er masser, der er masser af plads, ja. Vi filmer i Baron. Så er vi endelig på Barbie. Okay, så vi er vi en Uber, fordi at Danmark har det ikke mere, så vi udnytter det her. Og så er vi på vej tilbage til hotel, og han skruer op, mens jeg snakker. Og det er som om det er billigere her faktisk, fordi vi kører rigtig langt, men det bliver stadig billigere. Ja, sådan der 40 minutter har vi betalt sådan der 25 pund, og vi er jo 4, der splitter om det. Og vi skal sådan der op om et par timer. Hvad synes vi om Paco? It was nice. Ja, det var bedre end man forventede. Main room er nice. Thumbs up.